Hvad sker der, hvis man vasker meget hænder? Når vi vasker vores hænder med vand og sæbe, så afvasker vi skidt og snavs. Men vi afvasker faktisk også hudens naturlige fedtlag, og det er rigtig vigtigt for det at have en sund hud. Så når vi vasker vores hænder rigtig tit, så får vi en tør hud. Alle børn rundt omkring i øjeblikket i vuggestuer, børnehaver og på skoler, de er super, super dygtige til at vaske deres hænder. Og det gør de tit, og det skal de blive ved med. Men fordi håndvask det udtørrer huden, så vil der være en risiko for at udvikle en tør hud og eventuelt et håndeksem. Og dermed kan det give kløe og svie og revner på huden, og det er jo ikke særlig rart. Hvad kan man gøre, hvis man får tørre hænder? Man kan putte creme på. Det er rigtig vigtigt, at vi hjælper vores hud, nu hvor den bliver så tør. Og det kan vi gøre præcis som de kloge børn siger i videoen, nemlig ved at bruge håndcreme. Når vi bruger en creme, så lægger den sig på vores hud og gør huden blød og smidig. Og også med til at forebygge, at man ikke får eksem og revner i huden. Så det er rigtig godt. Hvis man først udvikler et eksem, så er det rigtig vigtigt, at man går med sin far og mor til lægen. Fordi så kan lægen hjælpe en med at udskrive en særlig medicincreme, som man kan købe på apoteket, som kan hjælpe. Hvor tit skal man bruge fugtighedscreme? Vi anbefaler, at man bruger en god fed fugtighedscreme, efter man har vasket og tørret sine hænder. Hvis det er, man føler i løbet af dagen, at ens hud er tør, og hænderne bliver lidt irriteret, så er man også altid velkommen til at putte en god fed fugtighedscreme på der. Det kan også være en god idé, at inden man går i seng om aftenen, at man putter en god fed fugtighedscreme på, fordi så har cremen rigtig god og lang tid til at suge ordentligt ind i huden. Så når man nu kommer i skole, eller børnehave, eller vuggestue, så kan det også være en god idé, at man har en lille creme med, som man fx har med i sin jakkelomme, eller i sin skoletaske, eller sit penalhus, sådan så man i løbet af dagen har mulighed for at putte en fed creme på. Så oplever vi jo rigtig, rigtig tit, at der er nogle børn, der synes, det er helt vildt irriterende at rende rundt og have fedtede hænder. Sådan særligt, hvis man skal sidde og tegne, eller lave lektier, eller man skal sidde med en iPad. Det kan vi jo godt forstå. Men så har vi faktisk et rigtig godt trick. Hvilken fugtighedscreme skal man bruge? Vi anbefaler, at man bruger en fugtighedscreme, som er uden parfume. Det vil sige en, der ikke dufter. Den skal også være uden allergifremkaldende konserveringsmidler og gerne med en høj fedtprocent. Det, der er rigtig, rigtig, rigtig vigtigt, det er, at man skal finde en creme, som man synes er rar at have på sin hud. For hvis den ikke kommer på, så virker den heller ikke, og så hjælper den ikke med at modvirke den her udtørring. Vi har rigtig mange gode cremer, og der er rigtig mange, som man kan vælge. Vi har lavet en liste med et forslag over nogle af de cremer, som vi anbefaler, men der kan være rigtig, rigtig mange andre gode. Den næste ting, det er, at når man så har fundet den her creme, som man synes er god, og den lige pludselig begynder at lugte lidt anderledes, eller konsistensen er anderledes, så kan det være, fordi den er udløbet, og så skal den altså smides ud. Nogle gange, når man har rigtig, rigtig tørre hænder, så kan det faktisk være lidt ubehageligt at få en håndcreme på. Det tror jeg, der er rigtig mange børn, der oplever, og rigtig mange voksne, der prøver at sige til deres børn, at de skal tage creme på, og børnene har ikke lyst. Og så er det bedste, man faktisk kan gøre, det er at prøve nogle forskellige cremer, og også gerne nogle med forskellige fedtindhold. Fordi så lige pludselig finder man en, der virker, og så er det den, man skal køre efter. Hvornår skal man bruge håndsprit, og hvornår skal man vaske hænder? Når dine hænder er våde, eller du kan se, at de er snavset, så er det der, du skal vaske dine hænder med vand og sæbe. Børnene rundt omkring er allerede rigtig, rigtig gode til at vaske deres hænder, og I ved en masse om det, men vi har alligevel nogle gode råd, og det er det der med at få vasket dine hænder i lunken vand, put vand på, før du putter sæbe på, og være rigtig grundig med at få skyllet sæben af bagefter, så der ikke sidder sæberester tilbage og irriterer huden. Håndsprit er rigtig godt. Vi anbefaler, at man bruger en håndsprit, gerne med glycerol eller glycerin, fordi så udtørrer huden ikke på samme måde. Så når dine hænder ikke er våde, og de er rene at se på, så er det der, du kan gå ind og bruge din håndsprit. Så når du går ned og køber håndsprit sammen med mor og far, så husk, at det gerne må være med glycerin eller med glycerol.